Det var sjovt, at Lars og Lars har været her. Han har været sådan hele tiden. Helt tiden. Absolut hele tiden. Det er hende der. Hende der, hun kigger på mig hele aftenen, og kommer i kontakt med mig hele tiden. Ja, jeg var med gider på scenen, mand. Eller hvad, mand? Kan du prøve? Hun har prøvet sådan her meget. Jeg så sådan kiggede hun på mig, så kiggede jeg på hende. Så sådan 2 minutter efter kigger hun stadigvæk på en sådan hele tiden, og kommer i kontakt med mig, når jeg går og sådan noget. Tænker bare, Hvis det så bare er en, der så gør det. ja, så er det også noget andet, men hende der, nej. Er du syg, men bare man kigger? Ja, der ser jeg det. Det ser jeg ikke. Hvordan? Hun er også bare sådan en kæmpe nørd, mand. Hvad gør det? Det er totalt sådan der. Eller hende der, den anden, der står sådan her. Hun står bare sådan der hele tiden. Og det sjoveste er, hun er faktisk sådan der. Cheeseburger. Og man kan også se, at kjolen hun er på, hvor grimt den er, mand. Hallo, hun ligner en affaldssæk på 2 ben. Ja, det er det, jeg mener. En anden affaldssæk. Der skal jo være en klovn i hver cirkus, ikke? Ja, det er det. Bare lige, der skal lige være en nitte på. Ja, det er så godt,